Billedholdet har lavet en julekalender. Det er den, der hænger her. Og jeg har lavet den der. Og det er bare, fordi jeg synes, den er sød. Og så spiser den ost, og jeg kan virkelig godt lide ost. Og så har jeg lavet den her. Det er også bare, fordi den er sød. Og så har jeg lavet den her, som er nummer 24. Og det er bare, fordi det var den, der var mest julet, og den er også meget sød. Og så har jeg lavet den her med glimmer. Der er de der små rammer, de skal ind i. Og så har vi jo hver vores udtryk, eller hvad man siger. Og mit tema for sidste år, det var så at lave katte. Og jeg har selv to katte, så jeg synes, katte er søde. Jeg synes, de alle sammen, de får en første plads. Ja, jeg har ikke nogen favorit.